Mange går og snakker om, hvilken autocamper kører bedst. Jeg har mit bud, og den står lige der, fordi den er virkelig en køremaskine. En af de første ting, der skal til, for at man får en delintegreret autocamper til at køre godt, det er, at der er styr på dimensionerne. Og det synes jeg virkelig, at der er på den her. Den har en bredde på 2,20 meter, det vil sige, den er ikke super bred. Når vi kommer op i det brede, så er vi oppe i 2,30 meter. Længden, den er også under 7 meter. Den er faktisk helt nede på 6,89 meter. Og det, jeg synes, der er specielt ved den her, det er højden. Fordi når man kigger på den, så kan man godt se, at den er lavere end de fleste delintegrerede autocamper. Og den er kun lige over 2,70 meter. Jeg tror, det er 2,71, den er totalt. Og så har vi oveni en luftundervogn på bagakslen. Der har vi mulighed for at hæve og sænke den. Det er egentlig ikke det, jeg synes, der er specielt. Det, der er godt ved den, det er, at når man sådan en dag som i dag, hvor det virkelig blæser, og er ude at køre motorvej, jamen så kan man pumpe luftundervognen op, og så får man virkelig en rigtig stabil maskine at køre med. Bildelen, det er så noget for sig selv også. Det er den helt nye VW Crafter. Den er faktisk gået fra 177 heste ned til 165 heste. Det synes jeg ikke, man kan mærke, når man er ude at køre i den. Jeg synes ikke, at den er blevet mindre svag. Jeg synes, det er nogenlunde det samme. Jeg har i hvert fald svært ved at mærke forskel. Men det, der er lækkert ved den, det er, at den er stille, og den trækker ved stort set alle omdrejninger. Og man får ikke rigtig den her fornemmelse af, at man sidder og kører i en autocamper. Det er lidt ligesom at køre i en rigtig god personbil. Når man er ude at køre, når det er mørkt, så er det altså rigtig fedt at have noget godt lys. Og de kommer standard med de her fuld LED-forlygter, så der er virkelig et rigtig godt lys på den. Som man kan se, så fylder førerhuset egentlig forholdsvis meget af autocamperen. Og noget af det, man kan opleve, eller når man oplever, når vi kommer indenfor, det er, at kabinen den føles større end de andre. Og noget, der også er specielt, når vi snakker VW Crafter, det er den her sokkel, eller den her stolpe, der er her. Den er lidt mindre end de andre, og det betyder, at når man sidder i den, så får man også lidt fornemmelsen af, at man sidder i en helintegreret autocamper. Altså, der er masser af lys omkring en. Og er man lidt en større person, også større end jeg er, jamen så vil man helt sikkert finde sig rigtig godt til plads, når man sidder derinde i den. Det er ikke nogen hemmelighed, at både bildelen og også kassen, den er virkelig rigtig godt udstyret. Altså noget af det, jeg drømte om, som er i den her, og det kommer I ind og ser, det er, at den har fået dieselfyr. Den har fået kompressorkøleskab. Det kommer I til at se derinde. Og det var noget af det, jeg tænkte, det kunne være rigtig fedt, hvis den fik det. Men en ting, de ikke har fået rettet op på, det er deres titel, og den er fuldstændig vanvittig stadigvæk. Og nu ser jeg, om jeg kan sige det, fordi jeg bøvler altid med det. Den hedder Knaus Van TI 640 MEG Vansation. Altså, der er jo ingen grund til, at den skal hedde så meget. Jeg er meget heldig, at det lykkes den her gang, fordi jeg synes virkelig, det er et vanvittigt navn. Men lad os prøve lige at se på lidt af udstyret. Jeg har bestilt hjem med den her, det der hedder eksklusivdøren. Og det, der er fedt ved eksklusivdøren, det er, at den har centrallås. Det er egentlig ikke meget mere end det, men jeg synes, det er rigtig fedt. Altså, når jeg låser camperen, jamen så låser den ikke hele vejen rundt. Den låser førerdørene, og den låser hoveddøren. Det betyder, at når man skal fra den, man ikke hele tiden skal gå og tænke på, husker du nu at lukke, og man skal om og mærke efter. Man er sikker på, at alting er låst. Og jeg ved godt, at der er garagedøren deromme bagi, hvor man tænker, det var da fedt, hvis de også blev låst, men det er det virkelig ikke, fordi sidder man et eller andet sted her, og man sidder og hygger sig ved et havnested, og man skal have noget at spise, jamen hvis man er åben her, så er man også åben om i garagen, eller så skal de i hvert fald lave et smartere system, end at den låser det hele op. Men døren, det er fedt, at den har central lås der. Vi har bestilt den hjem med de her sides-vinduer, altså dem, der ligger helt ind til camperen. Og det, der er fedt ved det, det er, at bilen er en meget stille bil. Altså der er ikke noget, der knager. I hvert fald meget lidt, hvis det er en af dem, jeg synes, der er mest stille, jeg har kørt i. Og så vinduerne, så slipper vi altså for det her vindstøj, fordi det kan man altså høre i den her, hvis den havde de her vinduer, der sad udenpå. Altså typisk vinduer, så kan man se, at de ligesom stikker ud fra camperen, så det giver virkelig mening her. Kassen. Normalvis, hvis I husker sidste år, hvis I har set den, så havde den noget større klap her. Den er blevet mindre. Der er kun plads til én gasflaske, fordi det eneste, den her gasflaske, den skal gøre, det er, at den skal levere gas til selve gasbrænderen, altså til kogeblusset. Fordi varmen, det er diesel, og køleskabet, det er på 12 volt, altså kompressor. Så der skal næsten ikke noget gas med. Så ligger man og kører sydpå, så behøver man overhovedet ikke at være bange for, at man løber tør på nogen måder. Fordi der skal bare noget diesel på tanken, og så kan vi ellers fortsætte. Og det er, synes jeg, er den helt optimale måde. Nu sagde jeg det her med, at den var 6,89 meter. Det synes jeg er en rigtig god længde. Men hvis man sætter cyklerne bagpå, så er det hele ødelagt. Cyklerne skal gerne ind og stå i garagen, og det er
synes jeg sagtens de kan, fordi den har virkelig, virkelig en god garage. Altså prøv lige at se herinde. Altså der er masser af plads herinde, og klart, hvis man har en cykel med et meget højt styr, så kan man godt få problemer. Men en mountainbike eller 2 mountainbike, de kunne sagtens stå her. Og så er der lavet hylder herinde hele vejen op her, og en rigtig fin hylde heroppe, hvor der er 230 volt stik. Så hvis man får sat en inverter i, altså den der laver 12 volt om til 230 volt, jamen så kan man stå og få lavet sine elcykler heromme. For eksempel sådan 2 el-mountainbike, det kunne være helt genialt. Nu sagde jeg, at det var lykkes alle de ting, jeg tænkte, det er sådan, jeg gerne vil have den. Og det er næsten kommet i mål, også på strømsiden, fordi nu kommer den standard med en lithiumlader. Men der stopper det også, fordi når man kommer ned og kigger hernede, så kan I se her, den kommer også standard med lithiumbatteri, og det er rigtig fedt. Med et 80 amperes lithiumbatteri, uden at der er solceller på taget. Det er simpelthen for lidt. Men altså, nu må vi hellere vende tilbage til det gode. Den her DC-DC, altså den der lader fra motoren ned på batteriet, den er på 30 ampere, og det er noget bedre end sidste år, hvor den kun lå på 25 ampere. Og det man faktisk kan nu, det er, at hvis man har problemer med at starte bilen, hvis den nu har stået for lang tid, jamen så kan man trykke på en knap hernede, og så kan den vende rundt, så man kan bruge det her batteri som starthjælp til bilen. Det er da virkelig, virkelig genialt. Men det her batteri på 80 ampere lithium, det skal nok justeres op til minimum 200, for at det hele kommer til at fungere. Og skal du have en inverter på, som er ret let at montere herinde, altså den, der laver 12 volt om til 230 volt, så man har det rundt i bilen, jamen så i hvert fald 200, hvis det er, at man skal få det til at fungere, og 300, det vil være endnu bedre. Her på bagsiden af den, synes jeg også, den er rigtig flot. Nu kommer vi ned i små detaljer igen. Den her sort klap, altså hvorfor skal den ikke være grå? Altså I kan se, grå klap, sort klap. Altså jeg ved ikke, hvem der synes, det er pænt. Den her kan også fås i grå. Hvorfor skal den være sort? Altså det er noget, man sagtens kan skifte, men var det min camper, så gik det ikke lang tid inden, at vi fik den om i den samme farve, fordi det vil være en del pænere. 17 tommer alufælge, det har jeg ikke sagt. Det er faktisk også noget af det, der gør, at køreoplevelsen bliver bedre, og det er med helårsdæk, så det er ikke sådan noget, man skal gå og tænke på at skifte dæk, når man kommer til vintersæsonen. Og så er der jo det her specielle ved Knaus, og det kan jeg rigtig godt lide. Altså det her med, at man har det hele samlet herinde. Og nu er jeg lige efter det sort strømdæksel. Der er nogle af Knaus' camper, der laver de strømstikket herinde. Og der kan jeg faktisk bedre lide at have det på siden, fordi det her med, at man skal vippe et kabel ud og få det til at fungere, det er fint nok, men ja, det er lettere at komme til, når man skal sætte landstrøm til over for siden af. Men det her med, at det er let at komme ind og gøre sin vandtank ren på den her måde, og det er let at få tømt sin varmvandsbeholder herinde ved at dreje på knappen, og spildevandstank og vandtank, det er virkelig, virkelig genialt. Bagenden synes jeg er rigtig flot. Det er det her med, at de tager baglygterne og putter den ind i camperen. Ikke et eller andet, der stikker ud, og jeg kan rigtig godt lide, at de ikke klistrer den til. Altså den er meget, meget enkel. Det jeg til gengæld ikke kan lide, og det var der ikke sidste år, der havde de et meget lille, diskret bakkamera. Men prøv lige at se det her bakkamera, de satte heroppe. Altså den her kæmpe konsol. Det er rigtig fedt, når I kommer indenfor, fordi der er et rigtig godt blik bagud. Men den der, den er virkelig, virkelig, virkelig ikke køn. Så er vi kommet indenfor, og noget af det, jeg synes, der er rigtig fedt herinde, det er, at nu er det ikke sådan helt vildt lyst udenfor mere. Og jeg prøver lige at lægge mærke til, hvor et lækkert lys derinde. Altså der er rigtig, rigtig meget lækker indirekte belysning, og det betyder bare, at man får sådan lidt eksklusiv fornemmelse, når man sidder herinde. Og det kan jeg rigtig godt lide. Vi bestiller den altid hjem med den her el-sidegruppe, altså i stedet for at et væghængt bord, jamen så får man sidegruppe herovre i siden. Det er klart, man kan sætte sig herover og sidde herover, hvis man nu skulle have en ekstra person med. Det fungerer egentlig rigtig godt, men det er faktisk ikke derfor, jeg synes, det er en god idé at have den. Det er det her med, at man kan sætte sig op i hjørnet, sådan som det her, og så sidde og slappe af og sidde og nyde udsigten med det her meget store vindue, der er i den her camper, og så smide benene op på den her måde. Det kan jeg virkelig godt lide. Altså det her, det vil virkelig være min favoritplads. Altså hvis jeg ellers fik lov til det af min kone at sidde her, ellers så vil jeg i hvert fald sidde modsat, og der sidder man altså også rigtig godt, fordi selve sæderne i VW Crafterne, de er en del bedre end i mange af de andre camper. Herover når jeg sidder modsatte, ja, det er hvor jeg sad før, jamen noget af det, der er rigtig lækkert her, I kan prøve at se, jeg har mulighed for at placere mine fødder her. Der er nogle gange, mange camper, der sidder man og svæver ud med benene og ikke har noget sted og kan sætte dem. Og en anden ting, der er mulighed for, det er, når jeg drejer rundt på den her måde, nu kan jeg sidde sådan her og slappe af. Og det igen, jeg ved godt, det er noget, jeg siger mange gange, men det er sådan noget, der virkelig betyder noget. Og selve stolene, de har herover, hvis man trykker her, så er der simpelthen lændestøtte. Så hvis man gerne vil have, at der er noget støtte om bag, jamen så elektrisk, så kan man egentlig køre lændestøtten frem og tilbage og op og ned. Og det er igen ikke noget, der er i ret mange autocamper. Og når man er ude at køre, ikke når man sidder stille, så er der også varme i sæderne i begge sæder.
Hvis man drømmer om en autocamper med et rigtig lækkert køkken, så er det her ikke den rigtige, fordi køkkenet er ikke noget specielt. Altså, vi har lidt ekstra bordplads her, og når jeg siger lidt ekstra, så er det meget lidt. Og hvis man tænker, at jeg skal have et kæmpe kogeblus, jamen det får man virkelig ikke. Et lille kogeblus her og et lidt større her. Så det her, det er faktisk til den dårlige side, hvis man prioriterer camper og med et stort køkken, så skal man kigge efter noget andet. Men altså, køleskabet, at det rønner over og blev sådan et 150 liters kompressorkøleskab, det er jeg vild med. Fordi den her, den køler ikke bare lidt bedre end alle de andre, den køler en del bedre end dem her, der, hvor de både kører på gas, strøm og 230 volt. Her er man sikker på, om man er nede i Syditalien, og vi snakker 35 grader og måske mere, jamen så er der bare altid koldt herinde. Og var det efter min mening, jamen så skulle alle autocamper komme med sådan et køleskab. Og hvis man holder sig over i mærket Tedford, jeg skal ikke sige, at der ikke er andre, der også er gode, jamen så er man sikker på, at den ikke larmer. Fordi det er virkelig vigtigt. Altså når man ligger så tæt på den i soveværelset, jamen så er det vigtigt, at den er meget stille, og det er det her køleskab. Det her med, at den kommer med lithiumbatteri som standard, den kommer med kompressorkøleskab som standard, det er jo rigtig fedt. Men endnu federe, det er, at den kommer med dieselfyr som standard. Og det er det her Truma Kombi Diesel. Det vil sige, at det eneste, vi bruger gas på, og det sagde jeg også udenfor, det er kogeblusset. Så når man skal have varme, når man er for eksempel oppe i Finland eller Nord-Norge, og man skal noget, jamen lidt diesel på tanken, og så kører det hele. Det er lidt ærgerligt, fordi var det meget, der producerede den her autocamper, noget jeg havde gjort, og jeg har også en kunde, der simpelthen har sagt, jamen det gør jeg bare selv, nu når Knaus ikke gør det, så vil jeg gøre det og skifte den her bordplade, eller lægge en bordplade ovenpå, og så få monteret en vask ned i stedet for. Så i stedet for at have det her kogeblus, hvor der ikke rigtig er noget plads, så enten så vil jeg bare have en induktionsplade, jeg tog op, når jeg skulle bruge den, og så have noget mere bordplads, eller få lagt en kogeplade ned i bordpladen. Altså det har været rigtig fedt, fordi så det rum, vi har derude til gasflask, det kunne man bruge til alt muligt andet, fordi så er det en super, helt gasfri autocamper, og det er ret fedt, man kan få det. Solceller, det er nok en god idé at putte på, og der er masser af plads på taget til at både putte 2 og 3 solceller på, og så bliver det her, man kan ikke kalde det en evighedsmaskine, fordi det skal jo diesel på, men en camper, der absolut ikke skal til strøm, hvis man har et stort nok batteri. For dem, der rigtig godt kan lide at se tv, og meget gerne vil have et smart tv med, jamen så er det et rigtig fedt beslag, de har sat herop. Her kan du have et 32 tommer tv til at hænge og køre ud på den her måde, og vippe det nedad, og så er der man virkelig rigtig, rigtig lækkert at sidde hen i sin stol og se tv. Men for dem, der ikke gider have tv op, så er det lidt ærgerligt, at de har skruet det op fra fabrikken af, fordi så ville jeg egentlig bare hellere have haft den væk. Noget, I skal lægge mærke til, det er den her kejleform, de har her i camperen. Den er jo smal, når det er 2,20 meter, og det er nogle gange et problem. Det er, når der er en, der går ud, at man skal omkring hinanden. Men det kan man faktisk godt komme her. Og vil man gerne have endnu mere plads, jamen så fordi, at den er lavet med den her skydedør ind til badeværelset, jamen så kan man jo træde derind, hvis man let skal komme omkring hinanden. Og havde det været en normal dør, så havde det været endnu vanskeligere eller vanskeligt. Selve soveafdelingen, den er jeg virkelig vild med, fordi der er nogle rigtig gode trin til at komme op her. Og det er let at komme op og sidde, altså der er man lidt gangbesværende, jamen så er det i hvert fald ikke svært at komme op i sengen. Og så har vi bestilt den hjem med det her panoramavindue, altså det her med, hvor man kan kigge hele vejen op, altså gennem hele taget, hvor der er masser af lys ned, og det er rigtig, rigtig fedt. Godt med skabsplads heroppe, altså I kan se skabsplads hele vejen hen, og så er der lavet de her, igen, prøv at se med den indirekte belysning, altså hvor man kan lægge sine ting heroppe, bøger og telefoner og det hele. Altså herhen, der har man virkelig lyst til at være. Og noget, de har forberedt den til, hvis man gerne vil, så er der forberedt til tv. Altså der er lavet 12 volt herhenne, og egentlig også antennekabler. Det ved jeg ikke, om der er nogen, der bruger mere. Men der er mulighed for at få et tv til at hænge hen, hvis man er til det. Der skal også være noget opbevaringsplads. Og I kan prøve at se hernede i foden, der kan man klappe op på den her måde, og så kan man have bøjletøj i begge steder, altså i begge sider. Og man kan åbne det op den her vej, hvis man bare vil komme til sine ting den her vej ind. Og det er heller ikke helt dårligt. Noget, jeg også synes, der er mega lækkert, det er, at der er så meget ovenlys. Nu sagde jeg jo, at den her store taglue, der var her, den er virkelig, virkelig god, for det giver en masse dagslys. Også når man har rullet gardinerne op hele vejen rundt. Men særligt den her taglue, det er en af dem, jeg virkelig, virkelig sætter pris på. For det første, jeg vil gøre, hvis det var min camper, det er at få skiftet den her ud til en max-fan, altså den her superventilator, så man virkelig kan få flyttet noget luft. Noget nyt her til 2025-sæsonen, det er, hvis man nu gerne vil have lavet det om til en dobbeltseng, så tidligere så er det sådan en lidt klodset plade, man skulle lægge i, og en pude, man skulle lægge i. Det har de fået lavet om til det her, lidt federe system. Man trækker simpelthen stigen ud, og så trækker man ud på den her måde,
og så kan man ellers lægge puden i, og nu får vi muligheden for at få lavet den om til en dobbeltseng. Altså det er en meget simpel måde på det, og noget bedre end den gamle. Herude på badeværelset, der har de ikke brugt ret meget plads, og det er faktisk det, der er rigtig godt ved den, fordi havde de lavet et større badeværelse, jamen så ville det jo skabe mindre plads inde i selve opholdsrummet, og det synes jeg er rigtig godt. Men det, de lykkes med, det er, at man får virkelig en god brugskabine. Altså her er det fint med vasken, og der er fint med hyldepladser ude, og fint med skabspladser ude, så der er egentlig ikke noget at klage over. Og er man lidt større og skal sidde på toilettet, jamen der er der også masser af plads. Men når man vil lave den om til en brugskabine, det er altså virkelig, virkelig smart. Vi tager bruseren her, og den trækker vi op, og der er sådan en bruserholder her, hvor man kan sætte den. Og nu gør jeg lige sådan her, og nu kan jeg vippe rundt, når jeg lige klikker rundt her. Nu kan jeg lige vippe rundt sådan her, og så kommer væggen op på den her måde. Og nu har jeg lige pludselig brugskabine. Og det er svært nogle gange, når jeg står og siger, at der er masser af plads. Altså det er fornuftigt med plads herude. Er man nummer større end mig, så synes jeg godt, man kan være her. Og når alt bliver vådt herude, jamen ikke noget problem. Og der er en taglue ovenover, hvor der kan komme noget luft ud. Og når jeg lukker, så bliver det helt tæt, så der ikke er noget, der kan blive vådt herude. Så er det ved at være tid til, at vi skal ud og prøve at køre. Og prøv lige at se, hvor en lækker bil. Altså på den anden side af 10 tommer skærm, jeg tror det er 10,1. Den kommer med elektronisk håndbremse. Den kommer med keyless betjening. Altså det er altså også virkelig, virkelig fedt, når vi snakker en autocamper. Det her helt nye digitale instrumentering, altså den er rigtig lækker. Og så er det lækreste læderret. Altså jeg er virkelig, virkelig, virkelig blæst bagover af det her cockpit, for det er virkelig fedt. Når man starter den, så noget af det, man lægger mærke til, det er, at den er meget, meget stille. Altså den larmer ikke ret meget, når den starter. Og en anden ting, som jeg virkelig, virkelig godt kan lide, jamen det er jo luftaffjedringen. I kan se, den sidder hernede. Den ser ikke super moderne ud. Det er egentlig bare noget luft ned til akslerne. Og som det er lige nu, så har jeg ikke puttet ret meget luft i den. Og det vil sige, at den kører mere eller mindre som en VW Crafter gør normalt som varebil. Men nu er den her jo lidt større og lidt højere, så derfor kan det give god mening at pumpe noget luft i den, sådan at den bliver mere stiv. Og det er også det, man kan gøre med luften. For eksempel kommer ind et sted, hvor man siger, at man ligger lidt skævt eller noget, men i stedet for at køre den op på kiler, så kan man simpelthen justere den i luftundervognen. Men det er altså kun på bagakslerne, men det gør en kæmpe forskel rent køremæssigt, når vi snakker sådan en Crafter som den her, fordi den er så komfortagtig, som i den standard affjedring. Og så selve luftaffjedringen, den kan gøre den hårdere, og køre den tilbage til det, der er standard, som er meget komfortagtigt. Lige så I kan se bakkameraet, fordi det er faktisk også rigtig fedt. Så er der kommet en ny gearstang her. Den sidder her ved rattet. Det synes jeg egentlig er meget rart. Altså i stedet for, at det er sådan en hjul, man drejer på. Her vipper man den simpelthen rundt på den her måde. Og nu har jeg sat den i bakgear. Og som I kan se nu, jamen så kan man se hele bagenden her, og det er rigtig fint. Jeg kunne egentlig godt have tænkt mig, at det er jo en bedre opløsning, den er, fordi den er ikke helt fantastisk. Men noget, jeg rigtig godt kan lide, det er, når jeg trykker her. Prøv lige at se, nu ændrer det sig. Der, så har vi lige pludselig et noget større blik, altså lidt mere panoramablik bagud, og det er virkelig fedt. Noget af det, man mærker tydeligt, det er, når vi rammer de her små bump i vejen. Mange autocamper, der vil komme en masse lyd bagfra. Det sker altså ikke i den her, og det er jo fordi, at den er så komfortabel i affjedringen, så det er altså noget rarere at ligge og køre med. Og nu prøver vi lige at komme ud og køre i lidt højere hastighed, og det er altså der, hvor at man har brug for lige at pumpe noget luft i undervognen, så at den bliver lidt mere stiv, og så kan man virkelig være meget retningsstabil. Og så er det ikke noget problem at ligge og køre 130 km/t nede på motorvejen, og så stadigvæk føle sig sikker. De har givet den lidt gas, når man kigger ned på speedometer. Det står til 240 km/t, og det er nok ikke realistisk. Men noget af det, der er specielt ved den, jeg har også vist det tidligere, det er det her acceleration. Altså, det er lidt ligesom at sidde i en personbil med accelerationen, og det prøver jeg lige nu her. Og nu skal I prøve at lægge mærke til gearskiftet, hvis I kan høre det, fordi det er virkelig fedt. Kommer meget hurtigt, og nu kører vi 50. Nu kører vi 70. Og nu kører vi 80. Altså, det går altså rimelig stærkt. Og ikke igen uden lyd bagfra. Altså, den er meget, meget stille. Der kommer selvfølgelig lidt motorlyd ude fra motorrummet, men ellers vindstøj og sådan noget her, når vi ligger og kører heroppe omkring 80 km/t, det er der næsten ingenting af. Og den har jo alle assistentsystemer, altså adaptiv fartpilot, vejbaneassistent, og ikke nok med, at den har de her assistentsystemer, de er virkelig, virkelig velfungerende. Noget sjovt er, hernede ved siden af mig, der sidder der et 230 volt stik, og jeg kan ikke huske, hvor meget det er på. Jeg tror, det er på 300 watt, så man behøver faktisk ikke at have en inverter i, for det er standard i den. Så har man en køleboks på 230 volt, eller en computer, der lige skal lades op, så kan man egentlig bare bruge det stik, der er i camperen, når man ligger og kører, og så sætte sin computer til og få ladet den op på den her måde. Men det er altså ikke en, hvor man kan
ja, hvis man siger, at man skal bruge en føntør eller en brødrister eller en kaffemaskine, der er det lige lidt for lille. Så skal man have sat en lidt større inverter i. Nu har jeg jo sagt, at motoren er god, gearskiftet er godt, ja, vindstøjen er god, og kabinen, det her med, at man sidder og kigger ud, det er også rigtig godt. Kørestillingen er god. Altså, der er ikke så meget dårligt at sige her. Og noget, der er rigtig, rigtig lækkert på den, det er styretøjet. Altså, den her måde, når man drejer rundt, nu gør jeg det med en hånd, det må man selvfølgelig ikke, men med begge hænder her, altså, den er så lækker at dreje rundt med. Altså, man får det igen den her fornemmelse af, at man sidder i en rigtig god personbil, og ikke en varebil. Altså, det her, det fungerer virkelig godt. Og man får bare lyst til en gang mere, bare at lige at accelerere. Det er altså ikke noget, jeg normalvis får lyst til i en autocamper, men den her, der får man lysten til det. Tidligere i de første af de her VW Crafter, og også når dengang var det på MAN, altså den samme bil, jamen der havde vi problemer med, at vi kun havde de her remigardiner i sidevinduerne, og det er egentlig de samme, som der var dengang. Men det, der er fedt, og nu skal jeg lige prøve at køre den tilbage igen, det er de nye, der er kommet herude i forruderne. For tidligere, så var der ikke nogen, så skulle man da knappe noget op. Og det var fordi, de sagde, jamen de kunne ikke få noget bygget ind i stolpen, fordi den var så smal. Men det er altså lykkedes dem at bygge den ind nu, uden at de har taget udsynet. Altså de har bygget den her vej, og det synes jeg er ret genialt. Så når jeg vil lukke af herude i forruden, jamen nu kører jeg den bare på den her side, og så kan man bare lukke af hele vejen over på den her måde. Og det er rigtig, rigtig lækkert, i stedet for at man har en eller anden stor klump, der både tager ovenlys heroppe og hernede. Vi har stadigvæk fornemmelsen af, at forruden den er kæmpestor, og det er det her, der gør, at når man sidder i den, man virkelig synes, det er fedt. Og noget, der også er specielt, det er selve pladsen mellem sæderne. Der er væsentligt mere plads imellem sæder i sådan en her, end der er i for eksempel en Fiat Ducato eller en Ford Transit. Og det gør igen det her med, at når man skal ind og ud af kabinen, og man skal om bag, der er meget mere plads her. Jeg tror, jeg var lidt hurtig på aftrækkerne, fordi dengang jeg sagde, at der var helårsdæk på den, det kan jeg se nu, når jeg holder stille. Det er der ikke. Det er sommerdæk. Så vil man over at have helårsdæk, så er det noget, man skal ud og investere i efterfølgende. Men køreoplevelsen, den er virkelig, virkelig god, og det håber jeg også, I fornemmer. Det er en af de allerbedste delintegrerede autocamper, jeg nogensinde har kørt i. Eller jeg vil egentlig gå så langt at sige, det er den bedste. Hvis I synes, det har været en god video, må I meget gerne give det et like. Og kunne I tænke jer at se andre videoer af den her slags, så husk lige at gå ned og abonnere på min kanal. Og hvis I trykker på klokken, så får I besked lige så snart vi lægger en ny video op. Tak fordi I kiggede med.